Hej saleselever, her er det Afra med endnu en video i serien om mindstekravsopgaver. Den her gang skal det handle om differentialligninger og de opgaver, der kan komme i delprøve 1 vedrørende dem. Og de kommer rigtig ofte, som man kan se, så er det en lang liste af opgaver. Og det er også ret tydeligt, hvad det er for nogle typer opgaver, man skal kunne her. Hvis man holder øje, mens jeg scroller ned her, så kan man se, at der er rigtig mange, hvor vi får en differentialligning, og så skal man bestemme linjeelementet i et eller andet punkt. De fortsætter faktisk. De første 5 er den slags, og der kommer også flere hernede af. Så det er sådan en meget typisk type opgave. Og sådan et linjeelement, ja, det er jo sådan et, hvor vi... Så nu skal vi lige finde det i vores formelsamling. Differentialligninger, side 29. Et linjeelement, ja, det er altså sådan koordinatsæt her, hvor du har din x-værdi, din y-værdi, og så har du din tangenthældning eller væksthastighed i det givne punkt. Og når du får givet en differentialligning, så lad os bare tage ud på den første her. Når du får sådan en differentialligning og skal bestemme linjeelementet, ja, hvis du kender x- og y-værdien, så vil du indsætte x- og y-værdien i din differentialligning, og så udregne, hvad y-mærke giver. I det her tilfælde var x 0 og y var 1, så 0 plus 1 plus 5, det giver 6. Ja, så bliver linjeelementet, det bliver 0,1,6. Så det er altså en type opgave, som kommer rigtig tit, og som, hvis man ellers lige er påpasselig med, når man indsætter og foretegner lige styr på, hvad sker der, når jeg udregner e i 0, det giver 1, den slags, ja, så er det nogle point, man forholdsvis godt vil kunne hive fat i. Jeg springer lige den her opgave 6 over, den er lidt atypisk. Ellers så er der meget sådan noget med enten bestemme hældningskoefficient for tangent til grafen, eller især det her med at finde ligningen for tangenten til grafen for en funktion i et eller andet punkt. Og når vi skal det, ja, så husker vi på, at hvis vi går tilbage til at kigge ind under differentialregning her på side 24, at ligningen for en tangent kan beskrives på denne her måde. F mærke x0 gange x minus x0 plus f af x0. Når vi får oplyst et punkt, som vi typisk gør her, som 0,14 her, ja, så har vi altså et x0 og et f af x0. Og mangler vi kun et f mærke af x0. På den måde er det meget lige det her med at finde linjeelement, fordi nu skal vi bare indsætte i vores differentialligning. Det kan være, at vi skal indsætte et x og et y, eller bare et y. For eksempel her der er det bare y, vi skal indsætte, som er 14. En halv gange 14 er 7. 4 minus 7 og minus 3. Så har vi, hvad f-mærke er i det punkt. Og så kan vi sætte direkte ind i vores ligning for tangent her, og udregne, hvad det giver. Så det er sådan, i virkeligheden, de her to typer af opgaver med differentialligninger i delprøve 1, er meget det samme. Tag et punkt, sæt ind i din differentialligning, udregne en væksthastighed, vores mærke, og så enten indsætte det i det der punkt som linjeelementet er, eller indsætte det i den der ligning for tangenten og udregne. Det er sådan set mere eller mindre den type opgave, der er. Der var altså lige den her ene, hvor der var noget med at skitsere grafen på et bilag her. Det er ud fra sådan et hældningsfelt her. Og der skal man altså prøve så at se, om man kan tegne en eller anden løsningskurve, der følger de her streger, så man kan sige her inde omkring punktet P, men man skulle prøve at få det her til at passe. Jeg prøver at se, om jeg kan tegne det her. Jeg skal lige have tegneredskaber på 2 sekunder. Så har jeg tegneredskaber og prøver at tegne noget, der kunne ligne. Det bliver nok ikke særlig pænt, hvad jeg kan gøre med min mus her, men så vi prøver at følge de her. Det bliver virkelig grimt. Vi prøver at følge de her pile her, så jeg skulle nok have fået et eller andet, der var sådan lidt mere sådan jævnt. Jeg prøver at se, om jeg kan gøre det pænere. Det bliver ikke meget pænere. Men I får ideen, og det kan man gøre bedre i hånden på sådan et bilag. Tegne med en blyant, hvis det er, at man får sådan en opgave, og så prøve at gøre det så pænt som overhovedet muligt. Det var lidt svært med, kan jeg sige. Men det er så til gengæld heller ikke en opgave, der er sådan en, hvor jeg siger, det kommer tit. Det ser det ikke ud til.
Det vigtigste var de her med linjeelement og med ligning for en tangent. Dem skal I kunne. En sidste lille tilføjelse vil være, at det er tit, at det kommer, men ikke som en mindstekravsopgave, noget med også at bestemme en forskrift for en løsning til det her, og det vil jo så være, hvis vores differentialligninger for eksempel er på sådan en form, som dem her vi kender. Så vi har de her differentialligninger, vi var på 29, at vi har de her typiske differentialligninger, hvor vi kan sige, der kan vi finde en løsningskurve. Så den vi lige har haft i billedet her for lidt siden, her med 28 minus 7. Og så vil man kunne bruge den her løsningskurve til det. Det er så ikke en mindstekravsopgave, men også en type opgave, der kommer forholdsvis tit, så det kan man jo så øve sig i, og man kan genkende